Velkommen til denne korte siddende meditation. Sæt dig godt til rette. Gerne på en måde, så du sidder afslappet og kan mærke, at du afspænder i skuldrene. Og så kan du prøve, om du kan slippe kæberne også. Måske kan du sådan lige lade spidsen af tungen lande bag dine fortænder op i ganen. Med en teknik lige til at afspænde kæberne. Så mærk, om du har fået placeret hænderne, så du slapper af i skuldrene. Om du har fået placeret dine fødder og ben. Du kan sidde sådan med en oplevelse af, at du er i balance med kroppen. Hvis du har det fint med at lukke øjnene, så gør det. Og ellers så lad blikket hvile sådan skråt frem foran dig. Og have fornemmelsen af, at du vender opmærksomheden indad. Måske finder du et punkt, du kan lade blikket hvile på. Og så sidder du nu med en balanceret krop. Enten med øjnene lukkede, eller et defokuseret blik. Så mærk din vejrtrækning. Mærk, hvordan det føles, når du trækker vejret ind og ud med fuld opmærksomhed. Mærk, hvad det gør fysisk for din krop. Og mærk, hvad det gør for dit sind. Og når du nu er landet her, så kan det jo være, at du kan stille vejrtrækningen en smule. Gør den lidt langsommere. Måske følger du endda vejrtrækningen ind og ud gennem næsen. Og når du opdager, at sindet er taget på vandring, væk fra det nu, der er lige her, så prøv, om du kan hente opmærksomheden tilbage. Ved at lande opmærksomheden på vejrtrækningen. Mens du sidder her på stolen, øver du dig i at forbinde krop og sind. Den her korte mentale pause fra alt det du ellers skal. Bare lige et kort øjeblik her, hvor du ingenting skal andet end at være og øve dig i at være i det nu, der er lige her. Måske er sindet igen taget på vandring. Hent det tilbage til vejrtrækningen. Måske kan vejrtrækningen være dit anker. Anker for din opmærksomhed. Og så kan du lade din vejrtrækning passe sig selv. Lad hagen søge mod brystet. Og hvis du har øjnene lukket, så kan du blinke dem åbent. Send et lille smil til dig selv. Og så kan du række blikket frem. Og klar til det, du skal i gang med nu. Fortsat god dag.